Goddag, smukke mennesker. I dag er jeg så heldig, at jeg har en dejlig nabo, som har valgt at give mig den her øl. Belarus fra Frankrig. Beer Blond Extra. 6,5 liter. Inden stærken og vundet diverse awards og så videre. Det er en ordentlig flaske. Flot flaske. Pin-up piger det hele. Ja, 75 centiliter. Egentlig så havde han taget to med, da vi skulle se landskamp i går, Tyskland, Sverige, men jeg var simpelthen så træt, så jeg overgød ikke noget som helst øldrikkeri, og det, ja, dårlig stil, jeg ved det godt. Ej, tak for det, Alexander. Jeg skal prøve at få den her åbne. Hold da kæft, den er så stram, den her. Det kan jeg sgu ikke, kan man det? Det er skide godt, når der er i gang med at optage. Sådan der. Champagne. Og for den rette øl, skal man have der rette glas. Ej, jeg synes, at den her optage er et godt glas. Er der ruder lidt, jeg ved det godt. Et glas fra min gamle nabo, da hendes mand døde, så satte hun en masse glas ud til, som skulle smides ud. Og der fandt jeg sgu det her, det var sgu det. Det var sgu flot at købe det glas. Hollandsk uden noget i den stil. Flot farve. Dufter kraftigt. Godt krydret. Godt krydret. Meget, jeg ved ikke om det er malten, der er krydret, eller hvad det er, men frugtagtigt. Dufter i hvert fald godt specielt. Jeg ved ikke om det er malten, der er krydret, eller om det er frugt, eller andet, den stil. For flot farve. Så hvor det kom, den er. Meget brus, hvis der er i. Meget skum. Flot skum. Og det er det lækkert. Åh, det her, det er lækkert. Det er mild på spidsen af tungen, og så siger det bare med eftersmag. Det sidder alt sammen bag os på tungen. Jeg ved ikke, jeg er godt krydret. Det er helt klart malten, der skinner igennem. Det er meget lækker, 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 lækker. Næste er lige på grænsen til at være overdrevet, men den holder sig inden for en fornuftig. Så ikke lige pludselig bliver varm, eller man sidder med et muligt nærmest skrumset ind på og det bagerste af tungen. Det var det gode ved øl, i forhold til vin, som bare lige smager på det forreste. 4-5 sanser af smagsanser af tungen. Så skal øl, det skal, ja, drikkes, for at man får hele smagsoplevelsen med. Det er derfor, vi drikker øl og ikke vin. Åh, det dufter, den dufter fantastisk. Den har et eller andet specielt ved eftersmagen. Jeg kan ikke rigtig komme på det. Det er en meget, meget speciel oplevelse. Det kan jeg sgu godt forstå, at jeg har vundet diverse awards. Flot flaske også, altså. Intet imod, at der kommer damer på rose på toppen. Men det er lidt sådan noget, det er inspireret fra, ja, den er fra Frankrig. Deres 1950'er, den er inspireret fra med tre forskellige malt eller humle, nu er jeg ikke stedet god til fransk, men jeg gælder på, at det er sådan noget af den stil. Ja. Citrus, siger de, men det er nok det der frugt der. Nej, ja, jeg ved ikke. Specielt dufter det i hvert fald. Ja.
det er så vanligt mærke. Men det er en vild oplevelse. Virkelig, virkelig god øl. Den kan klart anbefales. Jeg ved ikke, hvad den har kostet. Jeg håber ikke, den har kostet for meget af det sætter. Det skal jo spille penge på mig på. Og den, nu er jeg mig faktisk lidt over, at jeg ikke tog den i går. Det er godt selskab. Men det her, det er i hvert fald en af... Ja, vi skulle give den en 5 ud af 6, fordi det her, det er en smagsoplevelse, der virkelig er noget. Den her, den kan klart anbefales. Den er nok til de ikke erfarne, men det kan drikkes af alle, vil jeg sige. Den er... Den har en hardcore eftersmag, men den er ikke voldsom. Det er ikke sådan en, der bare... Ja, fuldstændig ødelægger din mund. Så klart anbefales. På den. Tak for i aften.